Hej alle sammen, og velkommen til den her lille video om stempelkvalitet. Hvad er et stempel egentlig? Jeg har her klippet en del af definitionen af et poststempel ind fra det, der hedder Frimærkesamlerens leksikon. Frimærkesamlerens leksikon er et lille leksikon udviklet af Danmarks Filatelistforbund, som er tilgængelig for medlemmer på forbundets hjemmeside under danfil.dk. Hvis vi kigger lidt rundt på billedet, så er der vist flere forskellige af de stempeltyper, man kan støde på her i Danmark. Nederst til venstre et stumt stempel, som vist på 4 rigsbankskillingmærket. Øverst til højre har vi et nummerstempel, som vist på 16 skillingsmærket. Et bordtypestempel er vist på 50 øre-mærket, og et udslebet stjernestempel vist på 25 øre karavelværket. Men hvad er et godt stempel egentlig? Jamen, der er jo ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Men jeg har vist nogle eksempler her på det, man ofte kan støde på, som sådan ikke er forkert, men som er anderledes end det, vi normalt vil vurdere som et luksusstempel, som vi kommer ind på senere. Til venstre ser I 2 stempelaftryk på samme mærke. I midten ser vi det, der op igennem 50'erne, 60'erne og 70'erne var den mest anvendte og mest ønskede stempeltype blandt samlerne, nemlig hjørnestemplet. Det skjuler ikke særlig meget af mærkebilledet, men til gengæld er det så heller ikke muligt at se hverken dato eller årstal for afstemplingen. Og til højre har vi et eksempel på det, man kalder stregstempel eller bølgelinjestempel, som vi ser dem i Danmark. Det er en stempeltype, der som oftest er anvendt, når man har maskinafstemplet, så man kan dække flere, hvis der skulle være flere mærker på samme brev. Her som et stregstempel. Men hvis nu kigger på definitionen af et godt stempel fra et katalogsynspunkt, hvad skal vi så være opmærksomme på? Jeg har her vist eksempler for oven på det, vi kalder god gennemsnitskvalitet, og nederst det, vi kalder ekstra udsøgt kvalitet. De øverste stempler er jo igen faktisk ganske nydelige og bestemt ikke dårlige eller på nogen måde ikke samleværdige, men de har nogle afvigelser, der gør, at vi ikke kan kalde det for ekstra udsøgt kvalitet. Det er for eksempel på mærket til venstre, det glasklare nummerstempel 70, der i sig selv jo er virkelig flot, men det er ikke centreret og kan derfor ikke defineres som andet end god gennemsnitskvalitet. Det midterste mærke igen, tydelig by, tydelig dato, men det er ikke helt retvendt, det er altså drejet en lille smule, og det igen gør det umuligt at kalde det for ekstra udsøgt kvalitet. Og til højre et stempel, hvor kun dele af bynavnet og datoen er synlige. Nederst har vi så de 3 eksempler på det, vi kalder ekstra udsøgt kvalitet, eller hvor man også ofte bruger definitionen lux eller pragt om stemplet. Til venstre et knivskarpt Københavnsstempel helt centralt placeret på mærket med både tydelig dato og by. Det samme gør sig gældende for det midterste mærke med Aarhus-stemplet, igen fuldstændig centralt placeret, meget tydelig by og dato. Og til højre på et af de store billedmærker et centralt tydeligt placeret stempel, som på en måde er tvært ud eller andet, der gør, at det ikke kan gå som lux eller pragt afstempling. Det man skal være opmærksom på, hvis man er interesseret i de her luksus- og pragtstempler, det er, at anvendelsen måske bruges lidt frit, især når man kigger på online auktioner, det vil altså på Facebook eller andre steder, hvor definitionen bruges lidt oftere, end der måske reelt er basis for. Altså hvor stemplen godt kan være lidt drejet eller ikke helt centralt placeret, en lille smule udtværet, og stadigvæk forsøges kaldt luksusafstemplinger. Det skal man lige være opmærksom på, fordi prisen som ofte er sat højere, og man er villig til at betale det, selvom det ikke decideret falder i kategorien luksus- og pragtstempler. Ligeledes vil du opleve, at i dit katalog er der ikke angivet specifikke priser for luksus- og pragtstempler på stålstiksmærkerne, altså mærkerne efter 1933. De mærker er dog stadigvæk meget mere attraktive med et luksusstempel kontra et stempel i god gennemsnitskvalitet. Så det der egentlig er tanken her, det er at sige, for at give en forståelse for, hvad er det et luksusstempel er. Men som sagt, også tidligere i den her lille video, er, at det er jo helt op til en selv, hvordan man ønsker at samle de her stempler, og hvad der betyder noget for en selv. En sidste ting, der er vigtigt lige at få fremhævet, det er, at man især ved bogtryksmærkerne skal være opmærksom på, at det er meget vigtigt at kunne se
afstemplingsdatoen, da der i mange tilfælde findes efterafstemplinger. Det gælder især overtrykkende, men også andre bogtryksmærker. Det kan faktisk også gøre sig gældende ved stålstiksmærkerne, så her er det vigtigt at se på datoen, da værdien af mærker stemplet langt efter den normale kurseringsperiode vil være langt lavere. Slut er der egentlig bare at sige, kom nu hen og kig på stemplerne i en samling, se om du har nogle spændende stempler, og så vil vi bare håbe på at se dig ude i klubben. Tak for nu.